er stand-up? Ja, det er et spørgsmål, ikke mange spørger om. Men nu hvor du spørger, så lad mig tage dig med ud på en lille rejse gennem stand-upens verden og vise dig, hvad stand-up indebærer. Stand-up eller stand-up comedy er en betegnelse af en underholdningsform, hvor en komiker optræder alene med en strøm af vittigheder, korte monologer og hurtige replikker. Men først skal vi lidt tilbage i tiden, hvor det hele startede i Danmark. I 1960 fik Danmark deres første stand-up-komiker, Simon Rosenbaum. Derefter har vi haft andre store navne, som f.eks. Dirch Passer, Kjeld Petersen eller Claus Ryskjær. Det var dem, der fik øjnene op på folk for komik og god underholdning i de danske hjem. Nu til dags har vi rigtig mange gode komikere, som f.eks. Simon Talbot, Mick Øgendahl, Anders Matthesen osv. osv. I dag har komikerne på scenen deres mic, stativ, en taburet som deres lille bar. Denne dokumentar vil tage dig med ud på en rejse gennem stand-upens verden, hvor vi følger Jakob Trane, som er komiker, rundt en hel dag og får et indblik i, hvordan det er at være komiker. Som kommer og fylder timen ud. Han har et vanvittigt sjovt hår, så det kan I grine af, mens jeg går herover, og så skal I grine af alle hans jokes, fordi han er rigtig, rigtig sjov. I er bare nyde Jakob rigtig, rigtig meget, så jeg vil gerne have lov til at sige tusind tak, fordi han kommer og optræde for jer. Tusind tak, fordi I klarede ved at Søren. Alt det dejligt. Kan I have en dejlig aften, og mine damer og herrer, giv en stor hånd til. Jeg hedder Jakob Trane, og jeg er 23 år, og jeg laver stand-up. I snart et halvt år. Det startede med, at jeg gik på efterskole, og så havde jeg sagt til min lærer, at jeg godt kunne tænke mig at lave stand-up. Og så sagde hun, det synes jeg lyder som en god idé. Og så satte hun det faktisk op for mig, men så har jeg også bare set en masse stand-up. Altså det er jo ikke bare lige sådan det var ikke bare lige en fix idé, jeg tænkte, nu skal jeg lave stand-up. Det var ligesom over lang tid. Men jeg kan huske, at jeg besluttede mig for det, da jeg så også sådan en stand-up dokumentar, der hedder Comedy-kuren. Jeg skriver stand-up. Jamen, jeg tror, de synes, det er meget fint. Altså, der er ikke sådan... Altså, der er begge mine forældre er meget støttende. Når der er DM, jamen så melder jeg mig bare til, fordi jeg er jo lige startet, så jeg er jo nok den bedste i Danmark. Men jeg ved ikke, jeg var også 16 år, og sådan... Men det var sgu meget fedt, altså jeg gik overhovedet ikke videre. Men der var nogen, det er jo det, der er så ulige, at sådan, jeg havde været i gang, jeg havde måske optrådt 10 gange eller sådan noget. Og så var der nogen, der havde været i gang i 5 år og optrådt 300 gange. Altså du ved, så det er sådan, man vil aldrig støde på noget, altså du vil aldrig som fodboldspiller sådan komme op mod Superliga-hold, hvis du spiller, altså god aften, så er det jo det bedste følelse i verden. Så føler man sådan, så kan man ikke sige noget forkert. Faktisk så alt, hvad man siger, det fungerer. Og alt er magisk. Det lyder meget lyserødt, men det er sådan.
det er til, fordi det er sådan... Og hvilket formål der er med det. Altså fordi hvis jeg laver et nyt materiale, så er det måske at huske det, eller altså prøve at finde på noget sjovt, mens man står på scenen. Så der er ligesom den del af det. Og hvis det er på et job til en firmafest eller sådan noget, så kan det være at håndtere den gruppe fulde mennesker, der sidder herovre, samtidig med at man underholder dem herovre. Og jeg står så sådan lidt akavet midt i lokalet, og de gider ikke rigtig at høre stand-up. Altså de er lidt for fulde til det. Jeg optræder primært til ungdomsbordet, der sidder helt nede i den anden ende, sådan 10 meter fra mig. Og så sidder der lige foran mig sådan en mand og en dame, og de er ret fulde begge to. Så lige pludselig afbryder damen bare showet ved, hun bare råber, "Du ligner et får!" Var jeg ude og optræde i en lagerhal sidste weekend. Det kan ikke anbefales. Det gode ved det her sted er også, at der ikke er udskænkning, for man ved, at folk ikke kan være så fulde. Jeg var ude og optræde, det var til Toys R Us' firmafest. Det er ikke engang løgn, og så kommer jeg derud, og så det første, der stod på, er sådan 2 meget berusede kvinder, der sådan passerer mig i døråbningen, og jeg kan høre sådan, de er meget berusede, så jeg kan høre en vest til en anden veninde, hun visker, "Psst, er han stripperen?" Og den anden svarer helt seriøst tilbage, "Det håber jeg sagde ikke."